af sig selv. Har du glemt at putte gummi på igen, så kan det godt være, at det er klamydia. Du kan sagtens have klamydia i din penis. Også selvom det er godt, når du skal pis. Tag ud af fik, jeg ikke mærke den, den er nem at mis. Så kan de da godt have klamydia. Godt have klamydia. Forstår du det nu? Nogenlunde.